Hej alle sammen, så har jeg lige taget kameraet frem for at vise jer, hvor jeg bor. Hvordan det ser ud. Åbne døren. Og entréen. Og ja, vi kan tage stuen først. Her er bordet og stolene og alt muligt lort, der ligger på den. Jeg kan rigtig godt lide det her bord. Det er sådan glasplade. Det er rigtig flot. Rigtig flot køkken. Når jeg ikke roder. Kan jeg ikke på det. Og de her amerikanske køleskab. Selvfølgelig. Og ja, de har det her fjernsyn. Kæmpe stort. Jeg ved ikke lige hvor stort det er, men jeg skyder på 42 tommer. Og her er så nogle af de film, som vi lejer hver gang. Det hedder Netflix. Det er så et firma, så vi modtager forskellige film næsten hver dag, som vi kan sidde og se om aftenen sammen. Og surround sound, den her pejs. Træet det er faktisk falsk. Jeg har ikke set den. Jeg har ikke set værket lige nu. Det har jeg ikke set. Og maleri, det fik i Venedig. Og her er en af de mest fantastiske ting ved det her hus. Nu skal jeg lige den her ting op. Udsigt. Se lige det her. Gangspladsen. Det er altså dernede, jeg kommer ind, og jeg går ud og ned. Og jeg følges med pigen over på den anden side af gaden, der hedder Lily. Følges med hernede af, og ned til skolen derhen. Det er en meget kort tur, glad for. Jeg skal ikke gå så langt. Men nu har vi aircondition på, så jeg skal prøve, så jeg kan få lukket det her. Shit. Der var den. Og så går vi videre. Okay, det her er Robert og Curtis territorie. Her har vi deres computer. Bruger jeg, når jeg skal printe mine opgaver ud. Deres billeder fra Grækenland. Dem her fik vi faktisk købt i IKEA for ikke så lang tid siden. Her er de. Og videre op til det helt private. Sengen. Der ligger ingen i den nu. Det er rigtig fedt. Deres DVD-samling. Har faktisk en rimelig god smag for film. Den er rigtig fed. Og strygebræt. Og yes, jeg har lært at vaske mit eget tøj. Så det kan jeg godt finde ud af nu. Behøves ingen hjælp. Jeg kan vaske mit eget tøj. Og deres badeværelse. Har jeg ikke lige set noget til endnu, men hver gang jeg siger, at jeg skal have et bad, så kommer jeg til at sige I'm going to take a bath. And så siger Robert, at skal du have et bad? Og så siger jeg nej. Jeg skal egentlig bare have brusbad, og så skulle jeg have sagt shower i stedet for, det har jeg glemt rigtig mange gange nu. Og mit badeværelse. Herinde står jeg så og tager et bad. En gang om ugen. Nej, jeg tager et bad hver dag. Og mit kabinet. Masser af toiletpapir. Jeg kommer ikke til at løbe ud det næste år. Og en virkelig fed vask. Jeg kan rigtig godt lide den her. Rigtig fed. Og ja, fik lige købt den her Lacoste parfume den anden dag. Det var så rigtig godt. Og
Rigtig fedt badeværelse. Jeg får det helt for mig selv. Det er rigtig godt. Mit værelse. Yeah! Lige en ting I skal vide. Det har ikke altid været så rent. Før det her skete i går. Jeg gjorde det egentlig kun fordi jeg skulle til at tage den her video i dag. Der var det her den eneste del af sengen jeg kunne sove i. Og alt det her det var dækket ind med alt muligt lort. Det var det faktisk. Og vinduer lukket til, fordi vi har aircondition selvfølgelig. Vasketøjskur, skal I kigge for meget i. Og her er forsyningsrummet. Så hvis jeg en dag kommer hjem og ikke lige har lyst til at lave spaghetti med kødsovs, selvom det egentlig er ret nemt, så kan jeg bare tage en af de her æsker og lave noget fried rice. Måske ikke lige det, men sådan noget andet der. Det er rigtig fedt. Så de spiser sundt alligevel. Og der er højt til loftet. Jeg skyder på 4 meter, 5. Går herned til. Her er mine rigtig flotte plakater. En Dark Knight plakat. Jeg aner ikke hvad det der er, men jeg elsker den her film, Tropic Thunder. Den første film jeg er inde og se herhen. Og den fik jeg af en af Robert Curtis' venner, som også er en af mine venner nu. Der hedder Seth. Og hans kæreste Stacy. Så det er jeg rigtig glad for. Den her fik jeg af Robert. Skal jeg huske at få med hjem. Okay. Og min DVD-samling indtil videre. Det her det er min franske ordbog, den fik jeg lige købt den anden dag. Og min comedy-DVD'er fra min lille søster. Rigtig fedt, jeg får set nogle af dem alligevel. Og går vi ud af værelset. Det har været hyggeligt. Nu skal lukke døren via aircondition. Nu skal slukke lyset. Vi bruger strøm. Og ja, det var så det. Tak fordi I gad at se med.